Hej og velkommen. I dag vil jeg godt fortælle lidt om ADHD, hvad det er for en størrelse, og hvordan den opdages, og hvordan det kan lykkes, så at sige. Hvordan man kan lære at arbejde personligt, hvis man har ADHD. Når man har ADHD, så er der en fejl i hjernens funktion. Men i stedet for at bruge ordet fejl, så ønsker jeg gerne at bruge ordet et andet styresystem, et andet software. For når vi ved, hvordan et andet styresystem på en PC den virker, så ved vi, hvordan vi skal arbejde med den. Og så er livet fuld af muligheder, i stedet for begrænsninger. Når man har ADHD, er der fejl i hjernens funktion. Der er et andet styresystem. Og det kan skyldes en af flere forskellige forhold. Der kan være noget med arv, at den største risiko for ADHD, det tilskrives arv, altså at en eller begge forældre har ADHD. Der kan være uheldige påvirkninger i graviditeten, som alkohol, tobak, infektioner. Og der kan også være noget omkring det her med meget små eller for tidligt fødte spædbørn. Og endelig så er der nogen, der mener, at der også kan tilskrives nogle miljøfaktorer, sociale miljøfaktorer. Men man har endnu ikke i detaljer kortlagt, hvilken hjerneforandring, der ligger bag forstyrrelsen. Men det synes at være tale om forstyrrelse af funktioner i specielt 3 områder i hjernen. I et område i bunden af hjernen, hvor blandt andet vågenhed reguleres ved hjælp af aktiverende signalstoffer som dopamin og noradrenalin. Og i hjernens pandelapper, frontallapperne, som styrer hjernen, som regulerer impulser og står for planlægning og overblik, der kan det være den nedsatte aktivitet i frontallapperne, der medfører en nedsat evne til at hæmme impulser og til at skabe overblik. I et område bag hjernen, lillehjernen, hvor signal-støj-forhold styres og reguleres, der er der teori om, at hjernen normalt er i stand til at sortere små stimuli eller skelne imellem signal og støj, og den evne den er også påvirket hos personer med ADHD. ADHD det viser sig hos personer, der har ADHD, ved at de ikke kan fastholde opmærksomheden. De kan have svært ved at koncentrere sig, have svært ved at tilrettelægge arbejde og aktiviteter, lade sig nemt distrahere af ydre stimuli. Men det er også meget tit, at det opleves, at de har uro i hænder og fødder, altså nærmest rastløse. De har en ekstrem motorisk aktivitet, som ikke lader sig styre. Og de kan godt have en meget støjende adfærd. Men alene den støjende adfærd behøver ikke at tillægges ADHD. Men i hvert fald, når personer udvider en adfærd, hvor symptomerne er til stede i sådan en grad, der er langt mere udtalt end hos jævnaldrende eller personer med samme udviklingsalder. Faresignalerne er, at de sværest ramte børn har tydelige symptomer, som opdages allerede i børnehavesalderen, mens andre først viser sig sikre tegn på forstyrrelsen omkring skolestarten. Uroen og den formløse adfærd samt vanskelighederne ved leg, der kræver regler og søvnproblemer, er faresignaler, som forældre, pædagoger og lærere skal være opmærksom på. Og børnene lærer ofte ikke af deres fejl eller dumheder. Jeg vil sige ordet dumheder, fordi de gør det ikke med vilje. De gør det, de kan. De fleste forældre kan i reglen fortælle om børn, der allerede fra spæde var svært at regulere, og som havde problemer med at etablere både faste spise- og soverytmer. Og som forældre til et barn med ADHD, eller hvor symptomerne som overfor, er det vigtigt at skabe regelmæssighed i hverdagen. Man skal være tydelig som forældre, klar og konsekvent i sine krav til barnet, og skabe så enkel en hverdag som muligt, klare grænser. Man skal fjerne forstyrrende elementer fra hverdagen, og når man skal give en besked, skal man henvende sig direkte til barnet. Være præcis i budskabet, og ligesom sikre sig, at man har øjenkontakt med barnet. Det er vigtigt at etablere et samarbejde med skole og fritidshjem, så alle voksne omkring barnet arbejder i samme retning. Diagnosen på ADHD, den stilles på det kliniske billede og igennem en meget omhyggelig sygehistorie. Men kontakt lægen, og så følg den anvisning, lægen han giver.
Jeg vil ikke komme nærmere ind på, hvordan det foregår, fordi det er et helt kapitel for sig selv. Men behandlingen, der kan man starte med, at der skal være en fælles forståelse. Og derfor er behandlingen sådan, at den starter med, at familien og netværket forstår, at det drejer sig om en neuropsykiatrisk forstyrrelse, og ikke et uartigt barn. Skyldfølelsen og resignationen minimeres hos forældrene, som igen kan yde deres bedste, og de får at vide, at det ikke er opdragelsen, det kommer an på. Det er også vigtigt, at netværket, eksempelvis lærerne og bedsteforældre og alle andre i netværket, tages med i undervisningen og formidlingen af undersøgelsen. Hvis der taler om voksen, som får stillet diagnosen, er det på samme måde vigtigt, at familie og arbejdspladsen og igen hele netværket bliver orienteret og forstår, men får en forståelse af, at det er ADHD og ikke en person, der er uopdragen eller på anden måde tænker anderledes, men får en forståelse af, hvad det her det drejer sig om, og hvordan en person kan støttes i alt det her. Man kan godt få forskellige medicin til hjælp mod ADHD eller for ADHD, men det er en specialistopgave og anbefales i svære tilfælde af ADHD. Jeg kender en del, der har ADHD, som ikke får medicin, men som via den faste ramme, konsekvens, opdragelse, altså hvor der er klare grænser, en klar formidling, ikke behøver medicinen. Men medicinen kan også være en hjælp for mange for lige at tage det øverste, så man kan komme videre i livet. For igen, så har børn med ADHD og deres familie, de kan få god støtte fra kommunerne igennem socialforvaltningen, hvordan barnet kan komme videre i livet med forskellige særlige hjælpeforanstaltninger. Og udsigten for fremtiden, ja, det er jo sådan, at ADHD det er en kronisk tilstand, som består ud over barndommen og ind i voksenalderen. Og mange finder en måde at kompensere for deres problemer, mens andre har store vanskeligheder med koncentration og indre uro, rastløshed og dårlige arbejdsmæssige og sociale funktioner hele livet. Undersøgelser tyder på, at prognosen er afhængig af, hvorvidt barnet og senere den unge kan holdes i uddannelsen, arbejde og en god socialisering. Mange farer lurer på impulsive personer, dårlig tilpasning til uddannelsessystemet og arbejdsmarkedet. Og der kan også komme misbrug og kriminalitet ind i det, og det optræder også hyppigt hos denne her gruppe. Der er en overhyppighed af psykiatriske lidelser som depressioner og personlighedsforstyrrelser også senere ind i livet. Den unge med ADHD kan have brug for en særlig indgang til uddannelse, og også ind i arbejdsmarkedet. Det er vigtigt, at uddannelse og hele revalideringssystemet kender til de her problemer med mennesker med ADHD, og opbygger et netværk af arbejdspladser, hvor de arbejdsprøves under beskyttet forhold. Med lidt mere tålmodig og rummelighed, så kan de unge og voksne med ADHD udgøre en stor arbejdskraft og en dynamisk ressource i samfundet. Børn, unge og voksne med ADHD, de har det svært. De vil det bedste. Men når vi, som deres netværk, som omgivelse, som forældre, som familie, arbejde og skole og alle de her steder, møder dem der, hvor de er, der får de et tåleligt liv, og der kan de være med sig selv. ADHD har aldrig noget med opdragelse at gøre. Det er en software, der er anderledes end hos os andre. Tak fordi du lyttede med.